Eurovision nyt. På net, altså internet. Tødt. Med Jakob Riising. Her er Eurovision nyt. Mit navn er Jakob Riising. Hele Danmarks Basim står til at være en af de helt store favoritter ifølge bookmakerne. Og går det, som eksperterne siger, så vil det blive til en flot, flot tredje plads den 10. maj. Kun overgået af Armenien og så vores gode gamle ærkerival Sverige. Og Sanna, det er jo dig, der skal synge, altså for Sverige. Jo, ja, præcis, exakt. Ja. Hvorfor skal I svenskere altid ødelægge det, spolere chancerne for dansken? Altså, vi er jo her for at vinde, så klart. Absolut. Men det er Basim også. Han vil jo også gerne vinde. Ja, men og jeg elsker Basim. Er det så han heter? Basim, ja. Han har en superbra låt, så det kommer gå väldigt bra. Du hedder Sanna Nielsen. Mm-hmm. Det er jo dansk. Ja, jeg er faktisk en fjerdedels dansk. Jajamän. Min farfar Nils Nielsen kom fra Aarhus på Jylland. Ja. Men kunne man så give Danmark en lille chance, og måske at du ikke syngede helt rent, hvis du kunne sige, for at dansken så kunne vinde? Aldrig i livet. Hvad er det, der er deroppe? Der er det. Prøv at se. Der, prøv at se. Helt derop. Nej, for gør det! Kom, hey. For en. Tysner. Ja. Det er nu. Hej. Svenske sangerinde, hvor det henne? Skal vi ikke bare smide Norge i nummer 2? Småt brandbart. To småt brandbart. Tak. Yes. Tak. Så rykkede Basim op på en anden plads, så mangler vi bare Armenien. Jakob Riising, Eurovision nyt. Et år! Hej YouTube. Du vil nu garanteret se meget mere Eurovision nyt. Dette er muligt, blot ved at klikke på en af disse knapper.